Hej med jer, og velkommen tilbage til endnu en episode her af Carthage og Athens i Rome 2 Divided Empire sammen med Brand New. Sidste gang, der tog jeg Gadir, og de er gået i rebellion lige nu. Heldigvis så har vi nogle allierede rundt omkring, der kan gå op og tæve dem, så jeg er lidt ligeglad. Derfor står vi replenishing hernede Tengis, som vi prøver at konvertere. Nu har jeg godt nok smidt en masse penge i Gadir, men forhåbentlig så går mine allierede hen og tæver dem, inden det bliver rebellions tur. Der er også kommet nogle pirater. Heil Hydra piraterne er kommet tilbage. Dem jeg havde et stort problem med sidste gang, eller for et par ture siden. Og lad os se her, Afrika er stadigvæk lidt mad, de er ved at blive lidt mere glade. Og Brand New, han gik op til Delinium. Og så nu er han på vej ned til Epidamnios, for at se om han kan tæve de her hernede. Det kan godt være, at han skal have lidt ekstra hjælp. Det skulle han ikke. Han havde nemlig sejlet sin flåde op nede fra Apollonia. Ej, min faction leader døde på det der. Det var, nej, det var i floden, sagde han. Var det din faction leader? Nej. Ikke i floden. Min dude leder i floden døde. Nå, hvad havde du lavet? En aggressive attack, eller hvad? Nej, ja, jeg lavede en aggressive attack. Det jeg godt ville have slagtet... Hvordan er det jo? Ja, det er fint. Så har du igen fået dine to provinser tilbage, og han har selvfølgelig cancelet alle de bygninger, du byggede. Ja, selvfølgelig. Men der kommer en rebellion i den provins, der i hvert fald kan jeg se. I Illyricum. Ja. Det må vi bare tage med. Du er også ved at få etableret dig en forholdsvis god foothold i Grækenland og Jugoslavien. Ja, det er bare lidt, lidt aflang land, jeg har, men... Sådan er det jo, når de der tynde der bare kom ned og bare rapede alt, kan man sige. Selvfølgelig lige sige, ikke... Det er jern, det der ligger derinde i Nasios, eller er det tin? Det er et godt spørgsmål. Det ligner tin. Jeg tror ikke, det er jern. Jeg egentlig behøver at betale skatter, monstro. Det ville da nok være meget dejligt. Skatter? Ingen skatter. Det er fint. Så må der komme oprør, så må jeg tæve det. Du. Jeg skulle lige prøve at se, om jeg kunne forsinke... Åh nej! Sabotage felt. Og jeg er lidt ramt af, at jeg ikke har noget befolkning i de der provinser overhovedet. Ja. Så nu er jeg begyndt at rekruttere noget af de lokale tropper. Jo, oh, du gav to ned, der kan se. Der var lidt lags, nemlig. Yes, han... Der ligger sådan der. Kommer nu. Han raider. Den lille flåde raider. Tror han mangler penge, rommer. Ellers plejer de ikke at gøre det der. Oh, nå, han trækker sig. Nej, hey, jeg skal ikke være her. Der er nok nogen, der er angrebet. Ja. Fordi så kan jeg lige få... soldaterne tilbage. Tævet? Nej, jeg har tænkt mig at tæve lidt på ham der. Nå, skal da sige. Yes. Som bare så, han var jo egentlig ikke særlig flink imod mig, for jeg tog en by, og så erklærede han krig på mig, efter jeg havde taget byen. Oh yes. Nej, jeg har ikke tænkt mig at hjælpe dig. Eller hvad? Nej, du kan selv kæmpe den der. Tak fordi du fjernede min rebellion. Ja, så gødede han lige din vinmarker lidt. Yes. Oh,
Ja, alle de allierede der, jeg har, der bare fiser op og ned af, highwayen her i Afrika. Godt være, jeg skal til at overveje at gøre noget ved dem, men jeg vil gerne lige have lidt større foothold og lidt større indkomst, før jeg bare lige rekrutterer en kæmpe her. Tror jeg, jeg går i krig på den mindste først, men det kan være, at den anden bliver upset over det, men lad os se. Ja, hvis du falder den vassels i ryggen, så plejer de som regel ikke at blive så glade. Jamen, jeg havde ikke tænkt mig at gå efter den største først, jeg havde tænkt mig at gå efter ham den lille først. Men måske jeg lige skulle secure den der... den der sandprovins der, som jeg var i krig med til at starte med, som fik lavet oprør. Nå, som fik taget byen. Det kunne faktisk godt være, det var en god idé. Hunted Pirates. Rebellion i Gadir! Men den, de er døde. Return for mission. Han også mig nu. Valhamun be praised! Valhamun be the praised. Så kan vi rekruttere... What is this? Not enough manpower. Hold op, hvor kan jeg bygge mange sjove enheder. I love it. Men jeg har ikke noget manpower i den by her. Den er bare spist. Jeg skal bruge subjects. okay. 300 subjects. Subjects 0 available. Der er fynikere. Hvis jeg nu stiller mig herud, så bliver de endnu mere glade. Hvis jeg så går herover, og jeg så stiller mig i en patrulje, så bliver de lidt gladere der. Ikke super meget, men lidt. Så slipper jeg for en rebellion mere. Så stikker vi til herned. Og de har så plus 2 nu. Hvis jeg så tager og stiller mig et sted, hvor jeg kan gå ind og tæve ham der. Han har de der sandtosser der. Hvis jeg nu stiller mig ud af den... Sandtosserne. Sandtosserne. Leopard eller giraffemænd. Jeg kan få de der hardcore Carthaginian Sacred Bands. Men jeg ved ikke, om det er værd. Okay, ranks i din units. Ja. Jeg kan bygge elefanter. Koster kassen. It is a great and glorious thing to fight for our cause. Vi rekrutterer lige en røvfuld Libyan hoplites. Så står de der derude og raider, de der sataner der. Og så siger vi, we do not want that. Lad os se, om vi kan tage dem. Here goes nothing. The will of Yam is coming. The will of Yam? Jeg har en chance for at tæve dem i hvert fald. Den er ikke så stor, men close victory. Moderate high win chance. We will go for balanced. Yes, they are dead. The pirates has been killed. Jeg mistede... Det var faktisk okay. Jeg mistede kun mit supply ship og to af mine standard. Vi vil like some slaves. The pirates have been slaved. Tre her. Tre rank 3 her. Eller flod. Yes. Det er stor lille. Husker du, det er det eneste, der siger. Eller andre. Det er den ja, rimelig vild. Lad os bare tage... to af dem der, så vi lige får replenishet lidt, og så ham der tilbage, så vi lige får replenishet de ting, der gik tabt. Mens den der provins, den er glad, og den her over, den bliver glad. Vi stjæler både mad der og der. Han er løbet et eller andet sted hen, jeg ikke helt kan se, hvor han er gået. Han er nok gået noget ambush dance. Men det bliver så din tur nu. Nej. Ja. Yeah. Så skal vi over kigge til, hvad dine, hvad dine onde planer er. Åh, oh, du har fået en rebellion.
lille horsemans. Åh, oh, de løber. Men kun til grænsen. Hvad? Det er sådan en ting, jeg sådan ikke helt har forstået, de har valgt at gøre med, med Warhammer. Jeg ved ikke, om det har noget at gøre med desync, tror de. Men når du auto-resolver, så skal jeg ikke ind og klikke auto-resolve også, eller et eller andet. Det skal man i Warhammer 2. Ja, det er som om, du gør det med bestemme. Der kan du bestemme ja. Nærmest, når det er rigtigt. Det ved jeg faktisk ikke, hvorfor de gør. Jeg ved ikke, hvorfor de har valgt at gøre det sådan. Fordi i Rome her, der kan du bare, når du auto-resolver, jamen, så har du bare valgt at auto-resolve. Jeg ved ikke lige... Det er lidt fristende at løbe videre over lige nok hans... Husk, at du tager mega meget penalties ved at stå inde i byen. Hvis du patrol, gør det bag byen. Nå, nu har du gjort det. Fordi han kan løbe op og angribe dig. Men han har selvfølgelig ikke nogen her til at gøre det. Så. Hernede. Du skal også, jeg vil også gøre det med The Dreads of Deimos og tage dem ud af byen og patrol. Fordi prøv at se nu, nu har du plus 14. Plus 18. Per tur. Yes. Aristo Bullus hedder ham der, den gamle, ham der du har hentet der. Ja, jeg ved faktisk ikke, hvad han lige... Han har rimelig meget til cultural influence. Ja, men nu står han her i hvert fald, der står på, med sin hånd ude. Giv mig penge, Jan. Han står og praiser til the Greek gods. I skal lære om de græske guder, siger han. Så flygter de. Ud af byens rækkevidde ser det ud til. Du kan jo sejle op og slå ham ihjel, hvis du vil. Ved jeg det? Det vil du bare sejle tilbage. Saius Catulus. Catulus. Det er nogle sjove navne, de har, de der. Det var meget godt, at han er Catulus, ikke? Han sætter rundt i en kutter. Han hedder Catulus. Han stiller level. Han kan... Watch Goobs. Yes, it's very nice. It's very nice. How can I serve Carthage? Se, Royal Fleece Only, den er sådan set lidt lige meget. Den kunne vi godt skifte ud med et eller andet spændende. Skal vi have nogle flere? Ja, skal vi have nogle flere? Det skal vi. Jeg er under 30.000 nu. Det er godt. Jeg synes det er sjovt, jeg har en eller anden trait, der hedder en domestic goddess, som er hans kone, hvor der står, oh yes, cream. Ja. Yeah. Det er sådan lidt specielt. Oh yes, cream. Oh yes, cream. Skriver, adopt, educate. Nå, vi sender turen videre. Nå, ved du hvad, faktisk to sekunder. Jeg skal lige prøve at... De er ikke så gode gange. Jeg vil faktisk lige prøve at se, om jeg kunne slutte fred med... Stadig super sur på mig. Arr, du har taget min by. Hej, Bo! Vi kæmper for dig, my lord. Ikke med romerne, men... Den kunne jeg selvfølgelig også godt lige prøve. To sekunder. Prøv også lige rom. Det kan også være, de siger. Hvad siger I? Nej. Nå, det er fint nok. Jeg skal da glemme at flytte på ham der et par ture nu, har jeg, ikke? Og jeg har. Så kan jeg få lidt ro til at... Romerne har lige bygget... De har fire st... han kommer tilbage. Ja, nu synes jeg, at han skulle tilbage igen. Ja, de havde mange stacks der. Ja, der var rimelig mange stacks, men det kan selvfølgelig være, det er bare trash. Det ved vi ikke. Ah, nu har jeg også primært en trash arm, ikke? Jo. Hvis du har to af dem, så kan jeg ikke rigtig gøre så meget.
Du skal tænke på auto-resolve. Auto-resolve, den tænker kun på, hvad hedder det? Defensive. Min hoved her skal jeg også lige... Og vi har heller ikke haft så mange kampe her det sidste tid, men det... Sådan er det jo. Man kan ikke altid bare hoppe ind i Total War og dræbe alt. Nej, jeg vil sige, jeg har haft mange kampe, de er bare blevet auto-resolved. Ja. Når vi snakker om sådan in-game battles, men det er også, det gør jo heller ikke så meget, altså. Det sparer lidt tid. Men der har været meget political intrigue, i hvert fald over hos mig, der har ikke gjort, at jeg ikke rigtig har... Ja, jeg har lige fået to ekstra byer, det er meget dejligt. Det eneste, der er lidt irriterende ved Rome 2 i forhold til Warhammer 2, det er, at den ikke fortæller, at dine enheder har flyttet sig. Den her, Warhammer 2 har det med at sige, din hero har ikke flyttet sig, eller din hær har ikke flyttet sig. Det mangler. Yes. Det skal jeg selv huske hele tiden. Så jeg har faktisk haft den her stående nu tre ture, der ikke har bevæget sig. Det er lidt dumt, men sådan er det, når man glemmer dem. Ja. My honorable master once, yes. Development focus. Vi vil gerne fortsætte med at have civil development. Peace negotiated. Skadoshi og Athens. Du vil ikke længere slås med ham. Nej, jeg betalte ham 600 guld for at lige give mig fred. On the move, my lord. Fordi at jeg tænkte, jeg skulle lige bruge lidt tid til at få styr på de to byer der. Så de kunne blive glade. Og så lige vi kan få lov til at opbygge deres garrison. At your command. Lad os se her. Construction complete. Healer i Iol. Så har vi lavet en admiral. Han har fået en cultural conversion. Han har fået en trade åbenbart, der har gjort, at han er rimelig vild. Rab kanum kanimnum nimonum. Nimmer nummer. The Will of Yam. Jeg vil ikke bare kalde dem de... Hov, der kommer jeg til at trykke på... The Sea Raiders. Kalder vi dem bare for sjov. Sejler vi lige ind i Carthage. Yes. Skal vi lige stå derinde og replenish lidt. Det gør godt nok, at provinsen bliver en lille smule sur. Ready for orders. Og så rekrutterer vi lige nogle flere. A noble cause requires noble men. Så rekrutterer vi lige en masse soldater. Og hvad står den heroppe? De er happy, fordi de bare bliver ved med at patruljere. Det er fint, de skal bare blive ved med det. Jeg kunne selvfølgelig lige lave den der om til en fiskehavn. Det gør vi. Så de får lidt mad i den der provins der, de har ikke så meget derop. Sådan, quartermaster report. Yes, lots of them. Army discovered. And faction rises. En eller anden confederation noob, ikke så langt fra dig. Trouble populace. Brrrr, we mad. Tinkis, nej, de er ikke troubled. Afrika, yes. De er plus 20, mand, snakker du om. Shipwrights report. Og hidden agent, det er fint. They are very happy. It's all they need. Men lige gør sådan, at de bliver det gladeste. Det gør godt nok, at vi smadrer taxesne, men nej, det er ikke så vigtigt. Det er minus 3. Det havde været værre, hvis der var minus 20 eller sådan noget. We will do nothing. We will end the turn. We will not, cause someone has gained level. Ham der, det var rigtigt. Det så jeg faktisk godt i min end turn. Vi giver ham selvfølgelig en, sådan så han accompanier vores general endnu længere, så han kan gå rigtig langt, vores general. Og han står der og patruljerer Gadir, og Gadir er stille og rolig okay. Så nu giver vi turen videre. Bum.
serious problem. Det var bare ikke, du valgte at slutte fred med Skadashi, men du skulle være inde og tage den der, men det er fint nok. Ja, men det er fordi, jeg var bekymret for, at romerne kom ned. Det gør de nok også. Det kan godt være, du skal hoppe ud af den der... Prøv lige at se, om du ikke kan stille dig der og så ambush ham. Det kunne være sjovt. Ja, men det her, det er en dårlig... Altså, de mænd, han har, er mærkbart bedre end de der blokkjole mænd, jeg har. så jeg tror heller, jeg vil have en mur. Okay. I would like a mur. I would like that mur. I would like that mur, yes. Så kommer du bare ned på minus. Så kan du kun på plus 1 i happiness, men sådan er det. Ja, yeah. Jeg kan også godt stille mig bag muren, men altså, så skal jeg jo vade ind ja. I... Ja. Vi prøver at sabotere dem igen. 37%. Hvad? Help me. Sagde hun det? Inden hun døde? Eller inden hun laser hedder det? Hun døde jo ikke. Hun blev bare wounded. Nej, hun laser. Hun help sagde, yes, me. Help me. Oh, de startede med at reinforce dernede. Det var da fantastisk. Det sker jo, når folk lige så stille og roligt begynder at flytte ind i byerne, og du får de rigtige bygninger i byerne, så begynder de at flytte ind. Ja, jeg har også lidt garrison i den by der, så det skal nok. Altså, vi throwar everything vi kan på ham, hvis han går ned og besiger mig. Jeg synes, at han har rimelig okay melee defense på de der units der. De er oppe både 19 og 20 stykkerne og 24, ikke? Ja. 25. Nej. det er lidt ulækkert, det der. Rom, vi ikke slå fred? Nej, de er meget mad på dig. Det tror jeg, det er. Vi har et stykke af dig. De vil meget gerne have et stykke af dig, tror jeg. You want them into the... Your weakness of the stomach is well known. De er flinke. Er de flinke? Your weakness of stomach is well known. Ja, yeah. Kom så Rob. Kom ned og kig til os. Så kom ned og tæv mig da. Kom så. Han kommer. Yeah. He's on the way. He's on the way. Okay, Egypten sejler væk fra side, eller side, alt efter hvordan du vil udtale det selvfølgelig. Det ser lidt sjovt ud, det der land der, hvis du kigger, jeg ved ikke hvor meget du kan se af hvad hedder det, Saudi-Arabien og Østen og det der Minor Asia. Okay, jeg kan se det, der er lidt blotplettet derinde, som om at Egypten ikke helt er kunne blive enige med sig selv om, hvilke nationer der skal slås ihjel derinde. Jamen jeg kan se, at Rhodos har nogle byer langs kysten nede, længere ned. Jeg kan se en enkelt. Jeg ved selvfølgelig ikke, om det er Rhodos, der har taget nogle... Ja, Rhodos har taget Taros og sådan nogle forskellige derovre. Oh, Defensive Alliance. Hvem var det? Det er dine vassals, der bliver ved med at sige, åh, skal vi ikke have Defensive Alliance? Du skal bare lige betale os. Ja, der er de lidt dumme. De er bare pay up. Og jeg har da sat den på limited show of moves, men alligevel så ser vi alt, hvad de laver. Nej. Hvad vil han? Jamen han er også begyndt på, nu skal vi have Defensive Alliance. Er det ham der Confederation-nuben der? Ja, ham der er klaret helt for mig op på en grund. Okay. Han er sådan, skal vi ikke lige... Maybe we should have... Research BTS. Technology Tactics Warfavor. Don't care about it. Så lad os se her.
Hvad mangler vi hernede for at få en forholdsvis god her til at løbe op og tæve ham der, tror du? Skulle man rekruttere nogle heste? Jeg vil sige to heste. Så er det også en full stack, den der. Så er det også en full stack? Ready for orders! Jeg kan også se, så begynder vi at bevæge os, så begynder vi at stramme den lidt. Den der happiness der. Lad os bevæge os herud. All hands to the oars. Så lad os. Nice. Valhamun be praised. Holy crap, de koster kassen. De er faktisk billigere. Koster min Arches 234 per tur. Den der koster 300 260. Jeg tror vi skal have to af dem der. Vi skal i hvert fald have en. Vi skal i hvert fald have en af dem. Jeg er i gang med at bygge en jeg har fået opgraderet Carthage Town, så jeg kan bygge Scorpion chips. Så jeg skal lige have en enkel hvad hedder det? Artilleri skib. No. The year in history, lad os se her. Romans, okay, Olympic victory, stadion. Felician of course, there's Hannibal Grisco, Carthaginian military commander in charge of both land and armies and naval fleets. Unus. So Sicily, the Romans advance continues westward and on to the forces revealing the besieged cities of Segesta and Messala. These cities have sided with the Roman cause and have come under Carthaginian attack for doing so. Hannibal Grisco returns to the fight in Sicily as the admiral in charge of the Carthaginian fleet in the Strait of Messina. With the Romans about to launch their first ever navy, Carthage is determined that this innovation be thwarted. Cisco defeats part of the Roman fleet and captures the Roman consul Gnaeus Cornelius Scipio, Asinia, in the encounter near Lipari. The consul's nickname Asinia, which means donkey, is earned in this encounter. However, Carthaginian victory is limited practical value of the bulk of the Roman fleet continues to maneuver in the surrounding waters. Confident in Carthage's superiority at sea, Hannibal Grisco deploys his ships for the Battle of Melia, tror jeg skal stå. In the traditional long line agreement, although inexperienced in sea battles, the Romans led by consul Gaius Diluius Nepos heavily defeat the Carthaginian fleet, mainly due to the innovation use of land tactics in naval warfare, including the use of grappling irons and the Corvus boarding bridge. Having lost the confidence of his peers, Hannibal Grisco is subsequently executed for incompetence shortly afterwards. Ow. Together with others defeated Punic generals. In the north of Sicily, the Romans with their northern sea flank secured by their naval victory in the Battle of Melae advance towards Temere. They are defeated there by the Carthaginian under Hamilcar. Okay, det er så det der vil ske i virkeligheden. Det er så ikke det der sker lige nu i vores kampagne, men det var altså så det der skete i den rigtige historie, som vi altså kender den, det vi har fundet i forskellige ting. Det var lidt spændende alligevel at få en lille input. Det var nice at det var det der Emperor gør det. Det synes jeg i hvert fald. Jeg ved ikke om du synes det er nice, men det var en lidt lang historie. Jeg kan bare ikke. Nej, det kan du nu. Når jeg giver dig turen. Så burde du kunne se det. Nu kan jeg opgradere alle mine... Så kan du se det der over i venstre side, der hedder... What happened in the year? Det burde du i hvert fald kunne. Jeg har noget household, og war declared, og unseasonal conditions. Så er det kun adminen, eller hvad hedder det, hosten, der det måske ser det? Det kan være dig, der er... Ja. Fordi du er, hvad hedder det, Carthage, så kan det være det derfor. Men det var da meget cool. Jeg vidste godt, det var det der, altså jeg kendte godt til den historie, men nu fik jeg sådan lidt mere insight i det. Jeg havde da læst om, eller set battlen, hørt om battlen der, hvor
at romerne bygger deres første flåde, og de taber den første krig, og så finder de ud af, okay, vi er ikke så gode til det her, hvad er vi gode til? Vi er sindssygt gode til at slås på landjorden. Hvad med, at vi bruger vores landtactics i vandet? Kan vi det? Og så bankede de Carthage, fordi de var ikke forberedt på, at det eneste romerne var ville, det var bare frem og angribe dem, i stedet for at stå og skyde på dem. Det var det, der gjorde romerne vandt meget. Mange grine, det var, at de tænkte ud af kassen, ikke? Ud af boksen. Ud af kassen. Ud af kassen. De tænkte ud af kassen. Spørgsmål, om jeg kan holde til det foodwise. Det er da værd med at være så sure. Er de sure? De er sure. Se, hvad har du gang i? Jeg gik lige over og åbnede døren, for der var lidt varmt her. Jeg var lige i gang med at kigge ned i mine bøger. Romerne kommer lige om lidt og siger bø. Ja, de kommer og siger bø. Tror du jeg ikke det? Jeg har lige unlocket... research har jeg unlocket... så jeg kan bygge... opgradere alle mine byer til næste stadie. Ah, det gør du meget, eller commercial Sparta! Hvis jeg vil. Men det... det koster jeg lidt. Har ikke gjort gået så meget op i det, men det er mere fordi jeg ikke har haft økonomien til det, kan man sige. Det koster lidt på på food. Ja, det er også det, der trækker på min. Det er derfor jeg ikke rigtig har givet at gøre det. Det med at opgradere alle mine byer, men det giver selvfølgelig mere, det giver flere penge, hvis du opgraderer dem, men de æder godt nok maden. Ja. Nu har jeg så også begyndt at bruge noget af min indkomst, så den falder nok lidt nu. Skal jeg kigge lidt på, det også gør lidt ved public order og sådan noget, det skal man jo også lige have styr på. Jeg vidste. Han vil fortsætte en gang imellem. Laver du noget spændende nogle steder? Nej, jeg satser lidt på, at jeg godt kan holde... Lad os se, hvad der sker. Jamen, han kommer ud af stormene ud her. Og angriber dig. Han kommer ud af mørket, ja. Undrer mig over, lige pludselig har jeg ikke særlig højt. Jeg får det så trist hernede. Hvad er sur over? Det er ham der, det er ham der Tyni, der står inde i dit land. Jeg tror, han har en eller anden debuff. Taxes. Det er også building, det er fordi, det laver forurening, så er de sådan... Arrgh. De er sure forurening. Nå, vi kan tune ved. Se, romerne hvad der sker. Romerne kommer. Nå! Nej, han valgte at vende om igen. Det blev snevejr, så nu skulle han ikke være med mere. Det lader sig bare i nærheden af sin. Jeg tror, de er allierede, de to der. Jamen, de har i hvert fald military access. Se, hvad der sker. Så stiller man bare ud af byen igen. Om der sker noget spændende. Så må jeg stille mig om bagsiden, så må han besidse den, så må jeg... Ja. Ja. Hey man. Will you not give our people a little gold? You have much and our people do not wish to become the slaves of envy. Will you not give us a little gold? You have so much and we have so little. No. Det kan være, at vi skal installere det mod, sådan så AI ikke spørger om penge hele tiden. Nå, men jeg har faktisk... Mine penge, hvad jeg har sådan liggende på kistebunden, er faldet ret markant, men det er fordi, jeg har opgraderet så mange bygninger. Så jeg er nede på kun at have 17.000 på kistebunden. Ja. Kun. Jeg har 1100. Jeg har haft 30 tidligere. Ja. Jeg har faktisk været helt oppe på 40. Jeg kan ikke helt forstå, hvorfor han trækker alle sine armies tilbage, men det gør han, mine allierede der. Han vil hjem. Han vil ikke mere. Han vil hjem til Grimstad. Nå, lad os se, skal der noget spændende i den tur her. Det ser ikke sådan ud, fordi lige om lidt, så er vi nået til enden. Nej, der sker ikke en skid i den her tur her. Det er også okay, fordi at jeg kan se på timeren, at det passer rimelig godt med, at det nu er blevet min tur, og vi hopper lige herover. Zoomer hele vejen igennem her og holder øje med, hvad der sker. Næste gang så er planen i hvert fald så småt, at jeg skal begynde at rykke videre.
fra Gardia i hvert fald, og så få den her army sådan mere eller mindre videre derudaf. Der er jeg bare tilbage at sige, tak fordi I så med. Husk at like videoen, husk at subscribe, til vi ses igen. Hey.